Her der kan vi så øve nogle af de ting, som vi egentlig også har øvet på derhjemme. Og det vil sige, så begynder, når vi begynder på det, så begynder vi at lave nogle ting, som hunden føler sig tryg i, altså noget, den kender. Det er det her med at følge efter. Og her handler det egentlig om at stikke af fra hende. Altså i gåseøjen, at hun skal følge efter mig, fordi det er jo ikke så svært hjemme på græsplænen, når først vi kan det. Men nu er der kommet så mange stimuli på. Ligesom når I går ud og går en tur. Så kommer der alle de her stimuli på. Men jeg bruger sådan et stort, i stedet for at gå på et fortov, så bruger jeg så stort et sted som det her, hvor det er, at jeg kan få hende til at følge efter mig. Fordi der kan jeg jo egentlig stikke af i gåseøjen. Og nu skal I se, hvad I gør nu. Nu er hun jo kommet hen til kameramanden, og det er jo meget fint, at så sætter hun sig så ned. Men det jeg gør, det er, at nu går jeg egentlig bare og vil gerne have hende til at følge efter mig. Og det gør jeg ved egentlig bare at gå. Kom. Kom. Sådan der. Nede med hånden. Det her, det er jo et indkald. Kan I huske det?